De iskolde landskaber i Grønland gemmer på en historie om ressourceudvinding og økonomisk ulighed. Dokumentaren Grønlands hvide guld afslører en fascinerende fortælling om kryolitmine i Vitut. Denne mine, der var en kilde til enorm rigdom for Danmark og USA, efterlod Grønland med minimale økonomiske fordele. Dokumentaren sætter gang i en vigtig samtale om gennemsigtighed, forsoning og det komplekse forhold mellem Danmark og Grønland. Dokumentaren afslører svimlende økonomiske tal. Kryolitminen og den tilhørende fabrik i København genererede en omsætning svarende til svimlende 400 milliarder danske kroner i dagens penge. Derudover tjente et amerikansk firma Pensalt enormt på at købe rå kryolit og videresælge det i USA, hvilket indbragte dem anslået 400 milliarder danske kroner. Denne enorme rigdom, der blev genereret fra en ressource fundet på grønlandsk jord, rejser spørgsmål om retfærdighed og økonomisk lighed. Kryolitminen i Vitut var i drift i over 100 år, fra 1854 til 1987. I denne periode producerede den 3,5 million tons kryolit, et mineral, der er afgørende for aluminiumproduktion. Kryolit spillede en afgørende rolle i fremstillingen af fly, især under 2. verdenskrig, hvor efterspørgslen steg kraftigt. USA's afhængighed af kryolit til sin krigsindustri understreger minens geopolitiske betydning. Kryolit, et sjældent mineral, fandtes i betydelige mængder kun i Grønland. Dette gav Danmark, der havde kolonial kontrol over Grønland på det tidspunkt, monopol på udvinding og handel med kryolit. Mens Danmark høstede betydelige gevinster fra dette monopol, oplevede Grønland, på trods af at være kilden til denne værdifulde ressource, kun få økonomiske fordele. Dokumentaren fremhæver den store forskel mellem Danmarks økonomiske gevinster og manglen på fordele for Grønland. Danmark kontrollerede, gennem sine statslige og private virksomheder, hele kryolitoperationen, fra udvinding til eksport. Denne kontrol, kombineret med handelsmonopolet, sikrede, at størstedelen af overskuddet flød direkte til Danmark. Mens Danmarks økonomi nød godt af kryolitminen, forblev Grønland økonomisk marginaliseret. Manglen på investeringer i Grønlands infrastruktur og udvikling i denne periode forværrede uligheden yderligere. Dokumentaren rejser kritiske spørgsmål om retfærdigheden af denne økonomiske ordning og dens langsigtede indflydelse på Grønlands udvikling. Dokumentationens afsløringer har sat gang i debatten og ført til krav om større gennemsigtighed. Økonomer har forskellige holdninger til den præcise økonomiske indflydelse, som kryolitminen har haft på Danmark. Nogle hævder, at en hensyntagen til den historiske kryolitværdi og udvindingsomkostningerne kan give et andet billede. Andre understreger dog den koloniale kontekst og argumenterer for, at Danmarks kontrol over minen, arbejdskraften og handelen unægteligt har gavnet den danske økonomi. Uanset de præcise økonomiske beregninger understreger dokumentaren vigtigheden af at anerkende den historiske kontekst. At afdække og forstå denne fælles fortid er afgørende for at fremme et mere retfærdigt og respektfuldt forhold mellem Danmark og Grønland. Dokumentaren fungerer som en katalysator for åben dialog, forsoning og en fremtid, hvor fordelene ved ressourceudvinding deles mere